Jeg synes, at folk de skal tage at komme til generalforsamling i idrætsforeningen, fordi at det er med til at udvikle unge mennesker, både fysisk, men også mentalt. I den forstand, at hvis du sidder i skolen, så kan du bedre koncentrere dig, hvis du har fået brugt din energi og så videre. Derfor synes jeg, at man skal tage og møde op til den her generalforsamling, fordi det vil hjælpe de unge fremad. Jeg synes, I skal komme med til det møde, for det er vigtigt for lokalt samfund, at den møde, at der kommer mange mennesker til den. Og det er sjovt, der er kaffe, og der er kage, og der er... Jeg håber, det bliver hyggeligt for alle sammen. Kom til generalforsamling.